En mand og en trold ville købe en gård og hjælpe hinanden, når høsten blev hård. De trykkede hænder, og aftalen var at dele som høsten, så snart den var klar. De satte kartofler ud over det hele, og manden bestemte, hvordan de skulle dele. Til sommer, når høsten er færdig og moden, så tager du toppen, jeg nøjes med roden. Og trolden blev glad, så han knoklede hårdt. Men da de skulle høste, fløj glæden dog bort. For roden i jorden kunne alle folk lide, mens toppen af planten var uden værdi. I lang tid gik trolden og kogte af vrede, men da de det næste år såede hvede, der lovede manden, når høsten blev moden, at de kunne bytte, så trolden fik roden. De trykkede hænder, og trolden var glad. I måneder knoklede og fulgtes de ad. Og høsten blev fin, dog for manden især, for roden i jorden var ingenting værd. Da kastede trolden af selv samme grund en trolddom mod manden, fordi han var ond. Hans fede små fødder slog rod, hvor de stod, og der står de fast til den dag, han bliver god.